Hvad så alle sammen? Ja, vi har fået et par beskeder ind på Kraftuella, ja, om forskellige challenge-videoer. Så er der jo for eksempel en, der har skrevet, at han vil have, at vi skal spise 2 fede hvidløg. Ja, yeah. For han synes, der er så mange derinde på Facebook, og så synes han også lige, vi skal gøre det. Og så som nogle ordentlige nogen, ikke? Så har vi jo selvfølgelig valgt at tage 2, fordi folk plejer kun normalt at tage 1. Og vi har heller ikke noget vand. I kan selv få lov til at se, ikke noget vand. Nej, ikke præcis ikke noget vand, nej. Fordi de andre tager også vand og drikker det. Det er sådan tøset, ikke? Det er sådan svagepisseagtigt. Så nu skal jeg lige vise, hvordan man spiser. Jeg tager og spiser de her 2 uden noget vand. Okay? Jeg håber, du bliver glad, der har skrevet. Jeg starter med det ene. Og det er ikke bare et bid. Vi tager den hele. Det er stærkt. Her er satan, mand. Jeg mangler vand, mand. Ja. Så er det. Så er det nummer 2. Hej. Det var alt for i dag. Husk, I kan finde os på YouTube. Kraftuella med stort C. Der er forskellige videoer. Ja, det går. Det er stærkt. På Kraftuella inde på YouTube. Der er forskellige videoer. Husk at like og dele vores side. Det var alt for i dag. Min mor står i flammer. Prøv at se god dag alle sammen. Fandme ikke godt her derhjemme. Vi ses derhjemme, ikke? Ses i stuerne. Hygge og fortsat god dag. Hej.